vil jeg lige fortælle lidt om bogstavernes lyde, og det er både til dig, som enten er underviser, eller dig, som er forældre til et barn, som er i børnehaveklassen, eller første, måske endda anden klasse. Først vil jeg lige sådan meget hurtigt fortælle, at vi har det, vi kalder en medlyd på flere af bogstavernes navne. Det er faktisk alle konsonanterne, der har en medlyd. Vi kan for eksempel tage her bogstavet B. Hvis vi skal sige navnet på B, så siger vi jo B. Men den der lyd E hører jo ikke med til bogstavlyden. Bogstavlyden er kun B. Så det er det, vi kalder, at bogstavet har en medlyd i sit navn. Vokalerne derimod, de har det, vi kalder en egen lyd som standardlyden. Her har vi A, som også har lyden A. Det er ikke engang det svære ved det ved bogstavernes lyde. Det svære ved bogstavernes lyde er, at de kan finde på at skifte til andre lyde. For eksempel hvis vi skal forklare ordet den, hvorfor skrives det med E, så er det rigtig rart at kunne pege på, for eksempel her, at E også kan have lyden Æ, ligesom i en L. Eller for eksempel, hvorfor ordet pige, det slutter på et E, når det vi kan høre er en lyd, der hedder så er det fordi, at E, når det står som den sidste lyd, eller som en del af en endelse, typisk har lyden Det er bare super godt at kunne pege på. Derfor gennemgår jeg lige nu alle bogstaverne og bogstavernes lyde, så har du hørt dem. Og så kan det være, at det kan hjælpe dig, når du står og skal hjælpe et barn med det her med, at bogstaverne kan skifte lyd. Bogstavet A kan have lyden A, det er standardlyden, men den kan også have lyden A, som i arm. Bogstavet B har lyden. Husk endelig det her med, det er ikke B, for så bliver det til, hvis man skulle skrive bi for eksempel, så vil det sige B-I. Det er I, bi, er lyden kun. C kan man egentlig sige, at det er nærmest overflødig bogstav, for C deler lyd med S i citron, eller deler lyd med K i computer. D har standardlyden D, ligesom en diamant. D kan også være stumt, eller D kan være blødt. Det bløde D her er illustreret med et prik i maven. Det er fordi, at den lyd lyder ligesom hvis man bliver prik i maven. Hvis du forestiller dig ordet sød, så hvis vi siger det sådan lidt overartikuleret, så bliver det sød. Og så er der den her lyd til sidst. Så det er den, vi har her. Så har vi E, hvor standardlyden er E som E'eren. En af de afledte lyde er A som L, og den kan også lyde som i pige. E kan også gå sammen med andre bogstaver og give en anden lyd. For eksempel, hvis E går sammen med G, så kender du ordet jeg, J-E-G, så siger lyden E-G, det siger ej. Det er noget, vi kalder betinget lydfølger. Det kommer jeg ikke ind på her. Det kan bare lige være en forklaring på, hvorfor er det egentlig, at E kan have rigtig mange lyde. F er et af de bogstaver, som er rigtig gode. Den har bare standardlyden F, og for øvrigt kan F trækkes langt til sammenligning med f.eks. B, som er en meget kort konsonantlyd. Her har vi G. Det er et bogstav med mange lyde. G kan have lyden G, som det er standardlyden. Så kan G også være det, vi kalder en halvvokal i bog. Og her nede i pege har G skiftet lyd med J. Og så kan G også være stumt i for eksempel farlig. H har lyden H, og H kan også være stumt foran V, som i hvem, hvad, hvor, og foran J i for eksempel hjerte eller et rundt hjul. I har standardlyden I, og kan også have lyden i for eksempel indianer. J
har en dejlig stemt lyd. Mange børn kan godt lide den. Det summer sådan lidt ind i munden. K har lyden K. L har lyden igen en af vores dejlige lange konsonanter. Og alle sammen lange konsonanter. Så har vi bogstavet O. O kan have 3 lyde. O, som er standardlyden. Så kan O lyde ligesom Å i okse. Det er ikke et bogstav, vi ellers kender, men den her Å-lyd findes rigtig mange steder. For eksempel starter ordet og, også med den her lyd, og. Det kan være rart for børnene at kunne identificere den. Det kan de ved, at de kan mærke, at munden kommer til at ligne sådan et langt O, og. Og så kan O også lyde ligesom Å i kost og ost. Og P har lyden P. Q, også nærmest et overflødigt bogstav. Det deler lyd med K. K. R har standardlyden R, ligesom en rumraket. Og så har R den afledte lyd, ligesom i for. Den her lille bitte lyd nede i halsen, ligesom i mor eller far. Vi kan næsten ikke høre den. Men det som er det drilske her ved R'et, det er, at R kan finde på at få vokalen ved siden af til at skifte lyd. Og her kan du godt høre, at vi siger jo ikke for, vi siger for. Så her har Å'et skiftet lyd over til en Å-lyd. S har lyden S. T har lyden T. U har lyden U, og så kan den også lyde ligesom Å i underbukser. V har også en dejlig stemt lyd. Det summer sådan i læben, og så kan V også være stumt. I for eksempel gulv. Hvis vi snakker om gulve, så kan vi høre, at der er et V, men hvis det bare er et gulv, så kan vi faktisk ikke rigtig høre det her V. W, det er faktisk et lånt bogstav, det er ikke et almindeligt dansk bogstav, men mange børn starter med W, deres navne i Vilma og William og hvad det ellers kan være, og lyden på W er fuldstændig ligesom V på dansk. X har standardlyden ligesom S, så det er egentlig også et overflødigt bogstav, men vi har det alligevel, så det er xylofon. Men X kan også lyde ligesom KS i boks. Y har standardlyden Y, men kan også lyde ligesom Ø i for eksempel synge. Z reelt også et overflødigt bogstav. Her har vi igen et bogstav, der deler lyd med S. Så har vi Æ, der har standardlyden Æ, og så kan den også have den lyd, der hedder A, ligesom A kunne faktisk have lyden arm. Og så har vi Ø, som har standardlyden Ø, og så kan den også have lyden Ø, og så Vi kan se lige så tydeligt, hvordan vi åbner mere og mere op. Og her ved Å, der har vi standardlyden Å, og så har vi den afledte lyd Å, som faktisk er den samme som okse over ved O'et. Men Å-lyden er oftere et O end et Å, men den findes også på Å. Det var lige lydene. Og hvis du nu sidder derude og er underviser, er du måske interesseret i at vide, at selvfølgelig kan du købe mit alfabet her. Du kan købe det både som print selv til, jeg tror det er 187,5, eller du kan købe det som kartonprint, som dem jeg lige har stået og gennemgået her. Og der koster de, jeg tror det er 300 kroner, inklusiv porto. Man kan også købe det som en bog. Det kan både være interessant for dig som lærer og dig som forælder, hvis man vil lige kunne slå op selv og kigge en gang, hvordan var det nu lydene var på bogstaverne. Bogen mener jeg er 250 kroner.
Og så har jeg faktisk lige nu, og det er nok mest interessant for dig, som er forældre, fået hele alfabetet i postkortstørrelse. Så her ligger de faktisk her som små bitte postkort, og dem kan jeg sende dig for bare 200 kroner, så har du det hele. Og det er også inklusiv porto selvfølgelig. Så det er bare lige, så ved du, at der er mulighed for at komme til de her bogstaver, som er illustreret med de små afledte lyde, som er dem, som kan være de allersværeste for os at forklare. Rigtig god fornøjelse ved læsningen derude. Hej hej.